Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Velkommen til Hyggehjørnet her på Smil til Værhus. Din hverdag i dag, Jakob Aukær Bang, og jeg står ude for min kabineskuter her på cykelstien. Og I kan lige se, hvordan den ser ud. Det er en Lindebjerg kabineskuter, og den kan køre sådan cirka 25 km og 60 km på en opladning. Og den må køre på cykelstierne. Og nu kan vi lige se inden i den. Meget rummeligt. Der er plads til en person heromme bag i. Så nu sætter vi os lige hen, så kan vi se. Upti. Her har vi hvordan det ser ud her, speedometeret, og her kan man se, at det kan køre op til cirka 25, den kan køre 34 meter. Og fuld opbat, kan man se hernede. Jeg sætter mig lige ind. Sådan. Vinduerne er automatisk. Den kan man køre op og ned her. Og så er der et oliefyr i. Og når man trykker her, så kører den forlæns. Så det er forlæns. Den her, det er bak, og der er bakkamera. Og den bipper, når den bakker. Men det er bare fordi den står i, ja, normal, hvor den ikke kører noget. Og så er der vinduesvæsker, som I kan se her. Og der er også sprintervæsken, som sprøjter op. Så er der varme og kold luft. Sprintervæsken, det er her. Det er vinduesvæskeren her. Så. Ja. Ellers kører den fint. Og den med nøgne. Og så er der radio i. Det vil jeg lige prøve at tænde her. Dansk almindelig radio. Så. Jeg skal stukke det her. Okay. Sådan. Så. Jo. Så det er min kabineskuter. Den er jeg glad for. Og så der. Jeg skal trykke den til at holde sådan her. Så
steder. Så holder den. Så kører den ikke nogen steder i hvert fald. Så det er min kabinescooter, den er jeg glad for. Den har kostet 57.000 med det hele. Kontant betaling. Og jeg kan lige se, der er sikkerhedsseler i. Så den skal jeg lige have på her. Men godt og vel en fin kabinescooter. Så ja. Nu kan I se sidespejlene, de kan foldes ind. Det kan jeg lige vise her, når jeg lige ruller vinduet ned. Så kan man gøre sådan her. Og så kan de vendes. Og tilbage igen. Så. Men alle burde have sådan en kabinescooter. Den kører som en drøm. Så. Og den kan køres hos Lindebjerg. Og de har mange steder her i landet. Deres showrooms. Så. Ja. Men det var i hvert fald det, jeg havde. Og tak fordi I så med. Husk at del og like, hvis I kunne lide det, I så. Hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det, I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like.